Odendo tilbyder virksomheder unik markedsføring til en meget lav pris. På Odendo byder forbrugerne på produkter og ydelser til fordel for sport og velgørenhed. Ved at donere et antal af dine produkter, får du adgang til vores unikke og effektive markedsføringsplatform. På Odendo ser tusindvis af besøgende dit produkt og logo. Du får samtidig massiv eksponering på de sociale medier og bliver set af en masse kunder gennem vores populære nyhedsbrev. Tilsammen sikrer det, at dit produkt opnår maksimal synlighed. Og efter hammerslag har du både mulighed for at lave mere salg til vinderne af din auktion og hverve nye kunder blandt samtlige deltagere på auktionen. Annoncering kan være en dyr fornøjelse, men hos Odendo betaler du udelukkende kostprisen af de produkter, du donerer. Det er økonomisk og effektiv markedsføring. Derudover ved både du, dine medarbejdere og danske forbrugere, at du gør en forskel. Odendo. Markedsføring på den kloge måde.